Nu vil jeg simpelthen testflyve den der lille drone der, som Jesper har lånt mig, står derude. Vi er klar til at lette. Så står den der huber, eller hvad vi skal kalde det, indtil jeg giver den nogle andre instruktioner. Kan jeg prøve at flippe over til dronens kamera? Sådan. Hej hej. Får man ikke bare lyst til at spænde ud over markerne? Det kunne man godt lige få lyst til, ikke? I'm flying.